Jeg holdt faktisk med at ryge. Jeg holdt i næsten 3 år. Og den Det gamle træ. Jeg spørger dig om noget, uden at blive sur. Så kommer jeg faktisk i forhold. 1800 et eller andet. Må jeg godt købe 10 cigaretter? Gamle flere ligger i år. Nå, man har sendt nogle røgser. Hey, der går og køber nogle røgser der. Der er nogle røgser med. Jeg vil sende det røgser. Gummirøgser. Hej med, der kommer regnvejr i morgen. Så den kan stå fast der. Ja, det er gæden, der står fast. Kebaben. Stå fast i røgserne. Kebab. Kebab. No. Sikke et selskab. Et kedeligt selskab. Nej, sikke et selskab. Jeg snakker ikke sønderjysk. Jeg sagde sønderjysk, så snakker man. Selskab. Jeg skal ikke have noget sagt, så jeg tiger stille. Og så er det sagt.